Værktøjskassen, mødeboksen 3, kan du bruge til at planlægge og lede jeres netværksmøder. Med den her værktøjskasse, der kan du sikre dig, at deltagerne bliver holdt til ilden fra start til slut, og I får nogle udbytterige netværksmøder, hvor deltagerne netværker med hinanden på kryds og tværs, deler viden, giver hinanden sparring og alt det, I måtte ønske på det her netværksmøde. Der er en sådan, bruger du værktøjskassen, hvor du kan læse om, hvordan du bruger den. Og så er der en guide, som beskriver, hvordan du planlægger dit møde, hvad du skal være opmærksom på, du designer og planlægger og leder dit netværksmøde trin for trin. Du bygger simpelthen din mødeproces op trin for trin ved at lave en drejebog for mødet ved hjælp af de her aktivitetskort, som er konkrete beskrivelser af det, der skal foregå på mødet. Det er altså dit manuskript for mødet. De her aktivitetskort, der er blå, gule og grønne. De blå er dem, som er særlig interessante. Det er det, som er styret dialog. Det er der, hvor deltagerne taler med hinanden og netværker. Taler og deler viden og erfaringer om, hvad de lige har hørt for eksempel, eller giver hinanden sparring, eller udvikler deres relationer på en styret måde, så du ikke overlader det til deltagerne selv at finde sammen og så videre, hvilket jo kan være en udfordring for mange, specielt i pauserne, hvor man kan føle sig lidt sådan overladt til sig selv, specielt på de store netværksmøder. Så med de her aktivitetskort, der kan du sammensætte et manuskript eller en drejebog for dit møde, og pille de kort ud, du gerne vil bruge ved at åbne den her samlering, og så tage dem ud og tage dem med til selve mødet og facilitere mødet på den baggrund. Der er også et tidsur, som er på 1 minut, som du kan bruge til at uddelegere tidsstyring til deltagerne selv. Du kan også selv gøre det, men du kan uddelegere til deltagerne selv, og så er det jo meget tydeligt, hvornår tiden er gået, når det her salg er løbet igennem, så er der gået 1 minut. Det er rigtig godt til at sætte fokus på, sådan, så deltagerne bliver skarpe, når de skal tale, og også at du sikrer dig, at de selv har styr på tiden, hvis det for eksempel skal foregå i mindre grupper. Så er der en lille klokke her, du kan bruge til at få ordet, hvilket er rigtig godt, og sådan på sådan en uhøjtidelig måde kan du få ordet tilbage, når du synes, at der er brug for at komme videre, eller få rettet dialogen ind på rette spor igen. Med den her værktøjskasse, der kan du sikre dig, at jeres netværksmøder bliver fokuseret, koncentreret, udbytterige og engageret. Der bobler energi, så deltagerne er på, og selv bidrager til, at det bliver et godt møde. Selv tager ansvar for, at det bliver et godt møde.